Jamen, altså dels så skal man behandle selve misbruget, og der findes både medicinsk behandling, og så findes der behandling til at styrke personens jeg. Den medicinske behandling, den er jo specielt god til dem, der tager heroin, fordi der har vi et andet stof, vi kan give dem, der hedder metadon, som gør, at de ikke bliver dårlige, når de ikke får heroin. Når man tager heroin og er tilvænnet, så får man det rigtig dårligt, hvis man ikke får heroin. Det, der hedder en nedtur. Og den kan vi forebygge ved at give dem metadon, så de ikke har nedtur, men kan fungere normalt. Til gengæld så får de ikke helt den samme rus, som man får af heroinen. Og der har vi så som noget af det sidste fået mulighed for at heroinbehandle nogle af dem. Altså dem, som vi ikke kan behandle med metadon. Og det er en lille gruppe, som får den behandling. Men det vigtigste der er i virkeligheden at styrke deres kompetencer, det der hedder sociale kompetencer, deres evne til at agere i samfundet, deres evne til at forfølge deres egne mål. Og det er det, vi prøver at hjælpe med. Og medicinen er i virkeligheden bare en forudsætning for at kunne behandle dem for deres problemer. Ja, altså vi kan se hos dem, der bliver hængende i misbruget, og som hænger helt nede på bagsædet, altså som ikke har ordentlig skolegang og har haft en dårlig opvækst, de har meget svært ved at komme ud af det. Dem, der har et godt liv, de kan jo have et misbrug ved siden af, og så kan de vende tilbage til det gode liv. Men hvis du har et dårligt liv og tager stoffer, så er alternativet til stofferne et dårligt liv. Men for en velfungerende er alternativet ok. Altså, hvis du er glad for din tilværelse, og kun bruger stofferne til en gang imellem at fyre den af, så kan du godt leve med ikke at fyre den af i hovedparten af tiden. Men for mange af dem, der bliver hængende i det her, de har et rigtig dårligt netværk ved siden af. Og derfor så bliver stoffet det, de forbinder med det gode liv.